Hallo, alle sammen. Vi er tilbage med 2 idioter, der prøver at spille FIFA. Ja. Nu får vi at se, hvordan det går i dag. Ja. Vi har byttet controller nu, så tester vi. Det er controlleren, der er nede i vejen med. Eller om det er en af os. Om det er ham der. Ej, det kan ikke være mig. Jeg gør aldrig noget forkert. Jeg er jo FIFA-mester. Ja. Jeg kender det her spil ud og ind. Okay. Hvad er nu for en knap, jeg skal trykke på, for at det er klar? Var hun ikke mester? Jeg vidste det godt. Jeg skulle bare lige se, om jeg kunne trippe jer op. Nej. Lad os se. Har vi overhovedet valgt, hvem vi er endnu? Nej. Vi er leverpøl. Leverpøl? Både til vi har hævn mod en Arsenal. Vi kan godt prøve mod Arsenal. Hvorfor kan jeg ikke vælge? Kan du ikke det? Hvornår kan du godt? Nå, hvad? Det var bare controlleren, der var lidt sjovt. Det lyder allerede på, at det er måske controlleren, der er med. Ja. Og det er nok ikke dig. Ja, nu ser vi. Jeg tænker ikke, det kan være mig. Jeg spiller jo mesterligt hver gang. Atmosphere is building. This one is always a classic, but what drama will we have for you today? Hvordan kommer til? Hvordan var nu det inden sidste gang? Det var ingen tror jeg. Ja, og ikke til os. Nej, vi fik et mål. Det var... Og det synes vi lyder på et mærkeligt, og vi er lidt syge. De er nemlig lidt syge. Der er simpelthen Jeg har fået sådan knapper, der kommer ud på mig, så jeg kan se, hvad jeg skal trykke på, tror jeg. Det synes jeg ikke er bare... Ej, den er mega mærkelig. Ja, det controlleren er mærkelig, ikke? Ja! Min fungerer fint! This is how Arsenal line up. Aaron Ramsdale is in goal. Ben White plays with Alexander Zinchenko as fullbacks. Bukayo Saka starts with Gabriel Martinelli out wide. Det er som om den har sit eget liv. Ja, præcis, ikke? Når du løber opad, så løber den nedad. Når du løber til højre, så løber den til venstre. Ja. Nej. Han får lige sådan en der. Ja, jeg ved godt, det var det. Men det kan simpelthen ikke passe, at de skal score så tidligt. Det kan ikke lade sig gøre. That's a poor effort. He just gets it all wrong. He's not even close to hitting the target. Prøv at stille dig dernede. Så for eksempel, og du kan vende dig til controlleren for helvede. Mohamed Salah can be just about unplayable. No defender can stop him. You'd think he'd probably play a prominent role here. Han nafser den. I know it's a cliche, but it's almost as if he's got it on a string at times. He's just able to manipulate it so well, work within those tight spaces, and he can pick out the right pass or get his shot off. I'm really looking forward to watching him today. Jeg takler bare på det. Ja, det er blevet lavet om på en eller anden måde, jeg ved ikke hvorfor. Men det er kun på den der controller. Han laver finter. Ja. Oh, and he's left his man behind. Thiago. Get it over now. Det er glimrende taktik, det her. Ja. Well, it did look promising. Vi leger med dem, vi leger med dem. Ja. Salah. Ja! And fully deserved, you have to say. Ja, hvor er det godt, det der. Den hoppede sådan lige sådan. Lige sådan til altid. Du kan lige prøve at se her. Vi skal lige finde ud af, hvad gør vi egentlig. Og så tager han den sådan lige til sidst og taber den, tror jeg. Ja. Men den her mega
Controlleren er super mærkelig, ja. Nå, så var det jo... Vi bliver nødt til at bytte på et tidspunkt. Det kan næsten ikke, andet kan næsten ikke være fair. Vi bytter med det line. Er det tænker jeg. Jones. Great chance here. Ja! Selv med controlleren fra helvede, så går det faktisk rigtig godt, og jeg synes også, man kan lægge mærke til noget. Lægge mærke til sidste gang vi spillede, der havde vi også controlleren fra helvede, men der var det mig, der havde den. Og der tabte vi ret meget. Så det har også noget at gøre med den person, der har den, hvilket betyder, at selv med den dårlige controller, så vinder vi faktisk nu, fordi du har bare godt styr på spillet. Ja. Den her er mærkelig. Den er super mærkelig. Found nicely and in. Nej! Excellent work in goal there. Well saved. Han tog den fremme, og gjorde han. Nej, det var ikke nu. Nej! Tried to put the hammer down on that. Ja, controlleren, den er super mærkelig, controlleren. Når vi kommer til halvleg, jeg er med på, når vi kommer til halvleg, så skifter vi. Den er ikke før, vi skal op og følge ny en. And they're 3 in front now. What a performance this has been so far. Det er lige før. Well, here's the replay. Op i en el. You've got to praise the pressing Man from kan the ikke bruge front. din It's relentless. controller And til once they nicked switchen. the ball, they weren't going to miss from there. Jo, den her. Allowed to go a long way with this. Den er jo bygget til en But it's only resulted in a fairly routine save. Altså, så burde man jo i princippet godt kunne tage nogle af de andre controller, vi har. Og så se, om det vi Unable to find a teammate. Ellers må vi bare op i en kampen. Altså, worst case, så må vi jo op og købe en ny controller. Ja, Men lad os prøve at bruge det, som vi har, så vi kan spare lidt på penge mere. ja, Det tænker jeg, det vil være smart. Det er kun der hovedstødet lige nu. ja. The crowd urging him to shoot. And the ball is Igen. still alive. And they shoot it again. It's become a question of just how many they'll get. Skibet. Fire, noget. The scoreline Jamen, det går jo fint, og den tunder vi lige igennem her. has to be. It's in. Bum! And of course it's Det går in. meget It's a bedre. masterclass in finishing to complete his hat-trick. Men vi skal også lagt nogle point ind her Well, here we i can første see it halvleg, again, fordi and this vi is ved what godt, he's capable of at lige given snart the vi skifter time and halvleg, har jeg space. fået den der We've got controller. to question the defending. Could Så kommer det til they at gå have rigtig got galt, for tackle jeg kan earlier? overhovedet ikke finde ud af den It's a controller. wonderful Nej. solo effort Så er though. det all on you. Jamen, jeg har den. And off we go again with the gap now a full 5-0. For den her er da helt ugrundelig. Ja, fordi når man prøver at tage bolden fra folk, så kommer man bare til at tackle dem i stedet for. eller sådan noget. Jesus Ja. trying his luck. Edging ever closer to goal here. For den her er da normal. And a brilliant save. Det er i orden. What a Det stop kan that ses. is. Ja. Really good goalkeeping. Ja, jeg kan ikke engang se, hvad der står på skærmen der. Det er simpelthen så småt. That's gone out of play. Throw in to come. Den her er så mærkelig. Det var faktisk lige præcis det, som min mor sagde den dag, jeg blev født. From Arsenal. Hun holdt mig bare i armen og sagde, den er så mærkelig. Det er jo så mærkeligt, fordi jeg er den første født. Good run. Now can they pick out the right option? And stopped in their tracks with a change in possession. Det er der controller bullshit der, så den bare laver. Den bold der skal bare væk, skal den. Andy Robertson.
Se du er med der. Diaz. Jeg er ikke med. Oh, a drop in focus and a cheap throw in conceded. No time to dwell on the ball. Nej, jeg fik ham ikke. Okay. Og det 45 Er du klar? minutes have come and gone. er du klar. Så bytter vi. Vi ser, om vi har ledning nok. Vi skal nok bygge klasse. Så skal vi lige pause spillet, tror Well, jeg. that's an out. Ja. Det er ikke pause-spillet, det der. Nu gik jeg i Steam-mode. Indlæser platforms. Hvad for noget? Nå, jamen, vi er i pause-mode. Nej. Det er nej. Og vi bytter plads. Og når vi fremtiden der spiller eller dårligere. Ja, det må vi se. Ja, altså nu er vi heldige, fordi vi har været gode til at score en masse mål lige nu. Ja. Og nu skal jeg have controller. Nu kommer jeg til at få rigtig godt dansk. Fuck det hele op. Ej. Standing first no. performance. Tell The me, goals have been really well taken. Okay, vi får en 5-0, tror du jeg kan nå at ødelægge det for os? Og jeg sværger. Hvad? Sådan. And the game restarts with only one team having started it all up to now. Var det et spark, det der? Det var bare et spark. Ja. Okay. Sådan mærkeligt. And that has stopped any potential danger. Hvor fuld er han? Ja, der. Thiago. There's a chance for them to go now. Du kører bare selv det, hvis du bare kører. Yes! Oh, this is getting unbelievable. It is an absolute Vi skal lige thrashing. have Minnesotas plads. Ja. Well, here's the replay, and what a run this is. They just couldn't get anywhere near him, and then he manages to keep his cool at the end and finishes it off well. Hvorfor skyder jeg den dernede? Nej, du kører bare, Samu. Gakpo. Ja. Gakpo. Er du klar, Samu? In behind. Ja. Can he finish? It's in. Jeg gør det med controlleren, for helvede! No wonder he's off celebrating. Jeg prøvede faktisk at spille til dig. Jeg prøvede faktisk lidt at lave et indlæg, men så på vej derop, så kom jeg i tanke om, at jeg ikke vidste, hvad knappen på at lave et indlæg er på den her controller. Nej. Jeg kunne godt lidt huske, hvad knappen på skyd det var. Så jeg tænkte, nu prøver jeg bare at skyde. Men jeg ved, hvad knappen til afleveringen er. Men det er Y, er det ikke? Det er enten Y eller A, jeg har brugt. Jeg tror nok, at A det er Now to afleveret. make the right choice. Well, it looked Ja. promising. Men but A only den up sidder to et a andet point. sted på den her controller. Og den sidder der. Konate. Nu har jeg bolden. Du kører bare. And they've scored Ja! a goal to get Whoop, the whoop. stadium jumping. Det går jo meget bedre end sidste gang. Ja. Hvad skete der lige for at sige? Ved du hvad, jeg tror faktisk, vi måske har været ved at være syge allerede sidste gang. Ja. Der er sygdommen, som er kommet ind og gjort os mega dårligt. Så nu er I bare blevet ret. Vi er blevet mere raske nu i hvert fald. Ja. Du har den, du lever. Well, it Det did er jo look bare. promising. Hallo. Threat averted. Jeg Ej, jeg missede også. Jeg er løg. Kan jeg ikke få lov til at løbe hurtigere? Og det er skift spiller, det der. Goes on past the defender. And the keeper has it to avert the danger.
Arsenal showing good width here. Jeg har den. Jesus. Hvor hun er henne? Jesus. Now Partey. He's beaten his marker here. Good patient build up. That's it. Ja, den skal være væk, den der. Okay. Attack Og coming, away they go. gul er ikke gul. Just needs the composure. Indløb! And Ja! Ja! Sådan! make that any Det er better. kongemål, det der. Vi kan jo godt. Vi kan jo godt for helvede. Well, here we can see it again, and he shows Jeg havde faktisk ikke great troet, at ability det ville to gå get så past godt. the man. Jeg havde forventet, at det ville gå From that sort of range, he's never gonna miss fuldstændig that. It's an forkert. easy finish in the end. Jeg forventede det værd. Jeg forventede det en brændende til at og Altså, vi vil vi har jo næsten 10 mål nu. Og der med kommet jordspil og Diaz. Now this has Ja. to be. Hvor spiller jeg den ind i mål? With too much vores kammerat vil have vores levebrød. Det havde været forfærdeligt. Ja, Liverpool have possession Og var again. bolden. så var det der nej. Looking to take it on. Great chance here. Nej! A wild effort you have today, and probably the less said about Og alle vores fans, de var sådan, man, hvorfor kunne de ikke score det 10. mål? Jeg er slet ikke tilfreds med, at det kun står 9-0. Selv træneren, han er sådan lidt, men altså. Hvorfor er de så dårlige? Hvor er jeg henne der? Rice. Rice. Given away by Arsenal. Vi løber. Ej, han fik en skisme. Jeg har den. Thiago. indlæg. And this could be. Den skiftede igen. And he Ej. fails to trouble the keeper. Yeah, it's a decent Nogle strike gange down. så som om min figur, den skifter lige pludselig. Og så sidder jeg og kigger et andet sted hen. Ej, vi var rimelig tæt på. Ja, Han er virkelig sådan. Han vil virkelig gerne have det 10. mål. ja, Vi skal næsten prøve at se, om vi kan få vores målmand til at lave det. ja. Nej, jeg prøver bare at gå hjem. Men To think vi, quickly. Det gjorde jeg ikke. vi skulle jo også med at være lidt tættere på det Moving in field og here. 10-0. Doesn't want to lose Yeah. it now. Oh, could be a chance here. And the keeper just about able For to deal with the det danger. med central ud på Possession is frontlinjen. lost by the keeper. Ja, det er vel. 10-0. Thiago. And he's being urged to shoot. Behind it goes for a Liverpool corner. They opt to go short with the corner. Konate. And it's Åh! The move breaks down. That's a real shame. Rice. Approaching the last whistle here, and Come the on. hosts have Come really on. been on it. This will get a great reaction from Oh, the button fans. Well, they've been excellent and thoroughly deserve to win this. Some of the Oh, yeah, attacking yeah. players been a pleasure to watch. They just look so dangerous when they go forward. If I was a defender, I definitely wouldn't want to play Okay, det er against den this som team. skid. Okay. Okay. This Jeg is skal looking good spille there. dig. What comes Nej, jeg next? spiller den forkert. And stopped in their tracks with a change in possession. No time to dwell on the ball.
Giv mig bolden. Saliba. We'll have a go here. No need to worry about that effort for the keeper. There's a chance for the breakaway here. Er du klar, Demo? Gakpo. But that results in the flag going up for offside. It's careless this. He had other vores allesammens yndlingsregel. Just give your teammate a bit more time. Alle elsker offside. Ja. Det er altid os, der laver det. Undtagen os. Ja. And over the touchline it goes. It'll be a throw in now. Mest udmattet. Og Thiago er træt. Trætte Thiago. Hvad er det var sådan, jeg vil hjem nu. Jeg er træt. Jeg vil hjem. Ej, nu kommer de her til dig. Du kører, Demo. Du kører. A great chance. Ja! Ja! Så kører vi. Helt nok. Kan vi få en time? Så skal vi skynde os, for jeg tror, vi har kun 4 minutter overtid eller sådan noget. Jeg synes bare, vi skal bare så hygge os lidt her til sidst. Ja. Han er træt af livet. Han er træt af livet. Den sidste uge, der vandt vi 4-0. Nu taber vi 10-0. Hvad sker der? Ja, vi nåede lige at komme i gang, og så stopper vi. Ja. 10-0 nu. Ja, tak for kampen, herr dommer. Du skal nok få dine penge. Tak for bestilelsen. Eller nej, vi har ikke bestukket nogen dommer. Nej. Alle dommer her er helt fair. Ja. Også dem, vi er i familie med. Og dem, vi har givet penge til. Dem, vi har troet på livet. Ja. Med et gevær. Men det ved folk ikke til. Men jeg vil aldrig afsløre sådan noget på YouTube heller. Det vil være helt forfærdeligt. Ja, sådan noget gør man jo ikke. Oh shit. De må ikke sige til noget. Hey. Det virkede. Alright. Jeg tror, at det er alt, hvad vi lige har i denne omgang. Så må vi se, om vi har en ny video til jer. Jeg tror, vi siger tak for, at I så med alle sammen. Det gik jo meget bedre i den her kamp. Det var sidste gang. Vi må se om næste gang, vi kan holde heldet kørende nu. Ja. Eller om det her det bare var en one-timer. Ja. Men til næste gang, så har vi kun én ting at sige. Hvad er det? Bred ymer, eller sådan noget. Er det ikke det, vi plejer at sige? Jo. Til næste gang, så har vi kun én ting at sige, og det er... Hej hej. Bred ymer. Hej hej.